var denne vintermorgen taget til Fyn Mose på den take. Fyn Mose var her for morgenen klædt i et flot hvidt nisselandskab, så det var fantastisk at komme ud til det. Familiesøen var heldigvis isfri, og det var her, der skulle fiskes. Fyn Mose havde denne dag arrangeret et rygearrangement med dertil hørende fiskeri, og jeg skulle så være og demonstrere lidt, hvordan man fisker med præsten. Jeg havde pakket mit grej, som I kan se her, og specielt med nye præsten kors, som jeg ville med. Jeg var også inde i deres fine grejbutik og kigge, hvor de havde diverse udvalg af forskellige præster i forskellige farver og størrelser. Så alt hvad hjertet begær, og der var i hvert fald nok at gå i krig med, hvis man havde pengepunkt med. Men som sagt, så skulle jeg stå for at demonstrere præsten, og det kan vi se med her i videoen, hvordan den dag gik. Efter vi havde fået noget dejlig morgenmad, så gik Dennis på, hvor han fortalte lidt om rygning af fisk. Og da de var færdige med det, så var det ellers min tur til at præsentere præsten, og folk kunne ellers komme i gang med at fiske. Nå, men vi vil fortælle lidt om præsten gennemløber, som er et blink. Mange kender nok traditionelt blink, man binder på linen ligesom spænder, og så kaster man ud og hiver ind. Gennemløberen er på en eller anden måde samme princip, og så alligevel ikke. Den har, det der gør gennemløberen, det er, at den kører op og ned på linen. Det, der er meget vigtigt ved præsten gennemløber, især det er, at se om jeg kan finde en, hvor det er rigtig nemmere at se. Der er nogen, hvor er nemmere end andre. Det er den måde, man sætter den på. Den her, der er det nemmere at kende, fordi den er lavet sådan en rød røv, som man kalder. Den skal altid være ned mod krogen. Men for eksempel på sådan en her, som er på den ene side er orange, og på den anden side er grøn, der kan man se det ved, at der er sådan en lille køl op for oven på den. Hvis man ikke kan se den, så kan man i hvert fald mærke, at det buer lidt opad på en af siderne. Det er altid den mørkeste af siden, så mange gange, så er man sort på den ene side, hvid på den anden, så er det der, hvor den er sort. Det er meget vigtigt, at den køl, den altid er ned mod krogen. Så det vil sige her, der kan man se den her, på den sorte side. Jeg ved ikke, man kan fornemme det, der er det. Den buer den lidt opad. Der. Nå, det er bagenden. Bagenden, den skal altid være ned mod krogen. Ja. Når man så skal krogen på, så alt afhængig af hvad det er for en. I kan se, der er flere forskellige slags. Der er den her, som er klassikken, som er den, I har kunne vælge derop. Den vejer 7 gram. Den er rigtig god til meget fiskeri, og specielt ham vinteren, hvor vi nogle gange skal lidt ned i vandet. Der er også den her, som Michael også er på. Den hedder Mini. Det er 3,5 gram. Den kan også være fin om vinteren, især hvis der er søer, der måske er knap så dybe, hvor 7 gram måske går lidt for hurtigt ned. Der er søer, som kun er 1 meter eller 1,5 dybe. Så kan den være en mulighed. Så er der dem, der hedder UL, som var den første, der kom. Den vejer 4,5 gram. Samme princip, kølen er lidt mindre, så skal man kigge endnu bedre efter nogle gange. Den kan være rigtig god om sommeren især, og man kan fiske den ultra langsom, og den går meget højt i vandet, så det kan også være, for eksempel, at der er meget grøde i vandet, så kan den være rigtig god. Og de findes jo et utal af farver. Og til sidst så er der lavet den, der hedder Mikro, som er meget lille i forhold til de andre. Den vejer 1,8 gram, og den kan så fiskes ligesom den her, det vil sige bare almindelig på stang, giver ikke så lange kast. Men for eksempel kan man gå og spotfisk, og så når der er senofisk, så kan den være rigtig god. Den fisker meget højt i vandet. Men vi ved også, at småravn kan også være gode om vinteren. Men den her, der fisker helt oppe i overfladen. Og man kan sige, sådan en stor sø her, der kommer den måske ikke altid til sin ret. Der kan man vælge at sætte den på glaskæde, eller hvad man nu har. Dermed trække den lidt ned i vandet. Man kan også komme et lille stykke synk på lidt længere op, for at få den lidt dybere ned. Man kan også smække op på den her stang et synkende bombarde, som jeg også tror, måske dem Jesper han kommer og fortæller lidt om. Hvor de findes i forskellige synkehastigheder, lige under overfladen til selvfølgelig flydende på overfladen. Og den her, som går noget dybere ned. Og så fisken 1,5 meters penge, og så monterer en. Så det er en af de 4 slags, der er. Fælles for dem alle, det er, at trækrogen skal altid monteres i en springring, og ikke nogen perle, som man ellers ser mange andre ting. Det er med til at udlægge gangen på vandet. Så den her på, springring i en krog, og så er den ellers, så er de klar til at fiske. Og præsten selv har faktisk lavet nogle af de der kroge, så man ikke selv skal til at montere det, som jeg også ved, man i hvert fald også kan købe oppe i shoppen. Hvor det er monteret, så slipper man altså for det der nørkleri, og det er rigtig gode kroge. Og her har man altså, den mindste er, den hedder størrelse 12, det er den mindste, det er den jeg bruger til de helt små. Så er der den, der hedder størrelse 10, den bruger jeg så til den, der hedder Mini, den Michael har på.
Og så er der størrelse 6, den bruges så til de største af dem, både 7 grams Classic og UL 4,5 gram. Og så er det egentlig ganske simpelt. Gem løberen på og binde fast. Og i forhold til stang, der er det en religion, hvad man er til. Om man er til blod, lille 6 fod stang, eller man er til en mere stiv. Det her, det kunne også have været uden bombarder med en kastevægt til 14-15 gram. Det er en smagsag. Og det samme med hjul, om man er til 1000 hjul, om man er til 2500 hjul. Jeg fisker primært med fletline. Man skal selvfølgelig lige have om vind og være opmærksom på, hvis der er is i øjnene, så kan nylon være en god idé. Men ellers fletline, og gerne i nogle mørke farver. Det er faktisk rigtig vigtigt, det er nogle mørke farver, synes jeg. Det er min erfaring. Mørkegrøn, sort, grå. Har man nu en gul, og man tænker, jeg har lige sat den på, så kan man for eksempel binde en meters penge, lidt kraftigere fluorkarbon på, for at gøre det mere usynligt. Når man så fisker den, så det der er ved den, det er, at man kan fiske den super langsomt. Og ørren, der er sat ud i Pontiacsøen, er ikke en fisk, der er vild, så den er ikke vant til at jage fødder, den er vant til, at den bare skal gå ind og tage det. Så man behøver ikke alt muligt med spændestop, man kan godt prøve det. Men ellers så skal den egentlig bare gå langsomt i vandet og vugne. Så skal den bare gå og fiske så langsomt, ultra langsomt, og så vugger den bare i overfladen. Når man så kaster ud, så kan man vælge at kaste den ud og begynde at fiske med det samme. Så går den jo højere i vandet. Det er klart, så kan man få den til at gå rigtig højt. Man skal bare fiske den rigtig langsomt. Man kan også vælge at kaste den ud og lade den synke en lille bitte smule. Tænker, fisken går lidt dybere ned, og det er bare 7 gram virkelig kommet til sin ret. Og stadigvæk fisken langsomt, så fisker den helt ned. Og man kan på nogle dage om vinteren. Det kan også være rigtig varme sommerdage, hvor de trykker sig helt ned til bunden. Der kan man kaste den ud. Og så kan man holde linen stram, og så kan man faktisk vente på, at den går ned og nærmest rammer bunden. Lige snart den rammer bunden, så kan man lige give den en lille nyk op, og så kan man fiske den helt langsomt hen over bunden. Men vigtigst af alt, det er at få den rigtig monteret. Om man er til den grønne farve, den gule farve, det tror jeg, det er meget en religionssag, hvad man tror på. Men få den monteret rigtigt, springring, trækår, og så fisk den ultra langsomt. Det er det, det handler om, og det er derfor, den er så sindssygt god. Det er, at man kan fiske den rigtig langsomt, hvor vi alle sammen kender, hvis man fisker med en spænder. Dage, hvor de er meget selektive, ikke rigtig gider og svømmer lige så stille efter. Den er man nødt til at holde rimelig hurtigt i gang, ellers så går den bare ned og sætter sig, eller bladet drejer ikke rundt. Her, der skal den gå langsomt, og så skal den bare gå og vugge sådan lige så stille fra side til side. Og mange gange så lige se det 8 ud af de 10 kast, de tager, der er det den mørke side, der hvor kølen er, der vender nedad. Så går den sådan her, lige så stille. Og det er det, der skal irritere fisken til at hugge. Yes, har du noget at tilføje til det, Michael? Nej, jeg synes, du siger det hele. Det er perfekt. Der er ikke noget? Nej. Men ellers så spørg endelig, hvis der er nogen, der har spørgsmål, ellers så kommer vi også rundt og kan hjælpe. Jeg tænker på angående farver. Hvad vælger man farver efter? Ja. Er det noget med vejret, eller er det bare ens tro på en eller anden måde? Der er ikke noget, der siger, når det er lyst, så skal det være lyst. Jeg siger, det er ens tro, men vi ved alle sammen, for eksempel, nu kan jeg bare tale min erfaring, det er, at jeg kan godt lide en kraftig farve om vinteren. Det er jo for eksempel, det kunne være en helt orange, eller som Michael har en, er det lysrød gul, pink gul på, som kan være rigtig god om vinteren, men derfor kan nok godt fange om sommeren. Altså, jeg er begyndt at fiske tit med nogen, der er sort på den ene side, og en kontrastfarve på den anden. Og i dag der er jeg selvfølgelig vandt Dannebro, fordi nu vandt vi i håndbold i går. Så tænker jeg, så må det jo være det rigtige at starte med i dag. Men ellers, som I ser, der er et hav af farver. Hvad skal man købe lidt? Køb lidt forskellige farver. Fordi nogle dage så er det den sort-hvide, der dur. Andre dage skal man over en hissig farve for at få dem til at hugge. Så der er det vigtigt, at man prøver, og kan man især se fisken og ved, der er fisk, men de tager ikke. Skift eventuelt model eller farve, og se om det ikke kan være nok. Det er også rigtig tit, at man kan fange jeg måske 2 på den her inden for kort tid, og så lige pludselig fanger jeg en skid. Så skifter jeg lige til en ny farve, fange fisk på første eller anden kast. Det sker ofte. Altså mere skal der ikke til nogle gange. Så det er egentlig lidt omkring præsten gennemløber. Hvis der er nogen, der skal have hjælp til opsætning af de der nu, som det er vist nu, så går vi rundt og hjælper dem. Yes. Så I kan komme i gang med at fange nogle fisk forhåbentlig. Hvis nu fisken den hugger, skal man så give mod på? Nogle giver meget kraftig modslag, hvor de tager, og andre bare et lille bitte svip. Bare et lille svip og hiver den ind. Ja. Jeg plejer at have en okay stram bremse til at starte med, når den hugger. Ja. Og så løsner den tit, når den så er kroget de første efter 5-10 sekunder. Nu
Er det her for hurtigt, sådan her? Nej, det er super. Prøv lige mærke skat, hvor hurtigt flyveren er. Langsomt. Ja, sådan her. Langsom. Og man tænker, det kan ikke passe. Det går simpelthen for langsomt, men... Det er da en præst. Ja, det er en god sårpræst, der låner min sted, hvor skal sætte en op. Jakob, kan du lige gå ned i det? Det skal bare... Også Sådan. Det er min anden fisk herude. Nu fanger jeg ikke flere år. Så virker den jo. Og det var den sorte kugle, kan jeg se. Du har fået 2. Ja, sådan. Jamen, så går der jo fisk. Masser af fisk herinde. Ja, det gør det. Det gør det godt nok. Ja. Hvad fisker du med for en af dem? Miles Jackson Classic. Ja, den plejer jo at være. Det er en vinder. Ja, det er det. De har fanget rigtig mange på præsten derhen. Det eneste, som jeg mærker på, det er, at når man kaster ud, lige snart der rammer overfladen, skal man begynde at hive ind, for der er ikke mere end en halv til en helt mere dyb derinde. Så den sætter sig hurtigt, så man ikke er... Men man kan stadig hive den langt, bare holde. I stedet for, normalt der siger man, at man skal holde stangen helt ned til vandet, for at have den bedste kontakt. Men derhen, der kan man godt stå sådan her, og så hive den lige så langsomt ind, fordi det er så lavt. Ja, det er jo det. Men jeg stod lige derhen, der prøver jeg så også, den der I har deroppe, det er 7 grams. Så jeg har lige sat sådan 4,5 på. Den kan man så fiske sådan rimelig okay derhen egentlig. Det skal også være tid til at sælge fisk, det er trods alt. Det skal der, ja. Det er bare fordi, du ved så meget om de der kontinenter. Ja, men det er jo fordi, jeg fisker meget. Jeg laver det ikke, eller noget som helst. Jeg er ikke en del af det der overhovedet. Jeg fisker bare meget med dem, fordi jeg har fundet ud af, at det virker for mig. Jeg er jo ikke... Nej, det er jo derhen, hvor den vand er. Ja, det er mærkeligt. Det hjælper at skifte plads, hva'? Ja, det gør så. Kan du hjælpe hende? Det kan du tro, ja. Og fordi man skal passe lidt på i dag, for jeg kan se, at der er mange af de her fanger, hvor de sidder helt herude, så hvis bremsen er for stram der, så kan man nemt lige... Ja. Hvis det er, så kan man begynde at hæve stangen lidt, så kan vi presse lidt op mod overfladen. Det kan jeg nemt sige. Nej, helvede. Ja, den er da tung. Den er fin. Den er ikke færdig endnu, den har masser af energi, kan man sige. Sådan. Hold da kæft. Den er over 3, ikke? Det er 3,5 Ja, næsten. sgu da 3,9. Ja. Jeg fik også lige selv mulighed for at fiske et pestkværs tid, og her stiller jeg mig ned for enden af søen, så kunne jeg filme de andre imens. Der monterede jeg en Pressen UL, i det der var meget lavvand i den del her af søen, så jeg kunne fiske rimelig højt i vandet. Der skulle ikke mange kast til, før det lykkedes mig at få en rigtig fin fisk på krogen, og som skulle give en rigtig fin fight. Jeg håber på, at jeg tror, jeg er hjemme. Ja, det var godt været. Ja. Lad os nu se. Der er mange, jeg har set, der har smidt. Ja, jeg har mistet 2 år. Ja. Det er en fin fisk, den her. Den er sådan 3,5-4. Ja. Det er en rigtig flot fisk. Ja, den er fin. Det er sjovt. Ja, for det er synd, hvis det er bare... Nej, jeg er bare ind. Ja. De skal have lidt sjov. Det skal jo lige gøre en film. Der kom den i hvert fald tilbage i hovedet. Den vejede i hvert fald... Det var sgu da godt. Ja, det går der. Går derude, så er der en ny, der kan få glæde af den. Den går lige der. Så mistede jeg desværre den her fine fisk. Der blev desværre mistet faktisk en del fisk den her formiddag ved Fyn Mose. Men dejligt at se, at der blev fanget rigtig, rigtig mange fisk på præsten. Faktisk næsten alle fangsterne i det heat, jeg var der i de 2 timer, de blev fanget på præsten. Så det var fedt. Ellers så vil jeg jo sige tusind tak til Fyn Mose for et fantastisk arrangement. Og tak til de mange deltagere, der var. Så vil jeg selvfølgelig sige tusind tak til dig, fordi du kiggede med. Ellers knækker bræk.